som bliver anbefalet mange steder, at man skal klippe de frøbærende skærme af. Det kan også godt lade sig gøre. Jeg vil nu lige sige, at det der med at klippe, det er en utrolig besværlig måde at gøre det på, når man kan skære det af med et fornuftigt redskab. Jeg vil også sige, at det er en vanskelig metode at bruge. Det er effektivt, hvis man gør det rigtigt, men det er rigtig nemt at gøre det forkert. Dels er der selvfølgelig risikoen for at få saftsprøjt på sig, når man går ude mellem store planter og hugger i dem med et forhåbentlig ordentligt skarpt redskab og med en ordentlig arbejdsteknik. Men dels er der også det ved det, at kommer man lidt for tidligt i gang, så vil planterne sætte det, der hedder panikblomster. Og så skal man altså ud en gang til og skære dem af igen. Når vi kalder det panikblomster, så er det fordi planten, ligesom man kan sige, den går i panik. Når planten har nået et vist stadium, så ændrer dens hormonalsystem sig. Plantehormonerne siger til den, at nu skal den altså bare danne blomster og frø. Nu er det livet går ud på. Og det ændrer man ikke på ved at kappe blomsterne af, så den skynder sig at danne nye blomster i panik. Og de kan også godt nå at danne modne frø. Kommer man omvendt lidt for sent, så vil frøene være så næsten modne, at de faktisk når at modne færdig. Og typisk vil nogle af planterne i bevoksningen være længere fremme end andre. Så man kan aldrig regne med at kunne komme ud en gang for alle og ordne det med en omgang. Man skal altid gå igennem 2 gange, og der vil være nogle af planterne, som har været så tidligt på den, at de faktisk har nået at smide nogle frø. Har man nu 20 milliarder frø, så gør det altså ikke så meget med 100.000 ekstra. Så det kan være okay. Men som sagt, det er en vanskelig opgave, og det kræver, at man kan aflæse, hvornår er planterne i det rigtige stadium til at blive skærmkappet. Grunden til, at skærmkapning virker, er jo, at kæmpebjørnklo er ligesom mange andre skærmplanter. Den er hverken 1-årig eller 2-årig. Det kan godt være, at man siger, at den er 2-årig, men det betyder i virkeligheden bare, at den lever lige så mange år, som det tager at danne frø. Og de frø skal have nået en vis grad af modning. Når de har gjort det, så giver planten sig til at dø. Og det vil sige, at hvis man vil udrydde kæmpebjørnklo ved at skærmkappe, så skal man altså gøre det på det stadium, hvor den har nået at sige til sig selv, nu vil jeg dø, nu har jeg gjort, hvad jeg skulle her i livet, men hvor afkommet ikke er nået at blive modent endnu. Så man har sådan cirka 14 dage, hvor planterne er i det stadium. Og det skal man så holde øje med, for det går jo ikke efter kalenderen, det går efter vind og vejr, så at sige. Skærmkapning kan være en virksom metode, fordi i den cirka 14-dages periode, hvor planterne har dannet næsten modne frø og er parat til at dø, der har den nogle store blade stående og stridt ud til alle sider. Under de blade er der en masse små frø, som har spiret fra tidligere år. Når man kapper skærmene, så dør planten langsomt, og den vælter jo ikke omkuld med det samme, så de store grundblade bliver stående og skygger ned på de nye fremspirede planter, hvorved en hel masse af dem faktisk visner på grund af mangel på lys. Og det er det, der er det smarte ved den metode. Så det vil sige, at det egner sig til bevoksninger, som har en blandet populationssammensætning. Det vil sige, hvor der stadigvæk er mange frø i jorden, som kan spire, og hvor nogle af planterne er store nok til at danne store grundblade og modne blomster. Når man har bekæmpet i nogle år, vil man jo typisk være i en situation, hvor der faktisk ikke er flere spiredygtige frø tilbage i jorden. Og så kan man diskutere, hvor meget idé der så er i at gå og vente med at bekæmpe til denne her sårbare periode på en 14-dages tid sidst i sæsonen. Der er jo nogle risiko ved at udskyde sin kæmpebjørnklobekæmpelse. Dels er der risiko for, at man lige er på ferie på det tidspunkt, hvor det er relevant at gøre det, eller har travlt med andre ting. Dels så udskygger kæmpebjørnkloerne jo også andre planter end deres eget afkom. Og det vil sige, at de konkurrenter, som man gerne vil have, skal overtage arealet, når kæmpebjørnkloerne er bekæmpet færdig. De bliver jo også skygget væk, så man får en mere bar jord og et dårligere natur, kan man sige, på stedet, jo mere man freder kæmpebjørnkloerne om foråret.